Velkommen til Kruse, vi sparker los. Og tro mig, vi får masser af pos. Vi hænger ud her med hende møller. Og tro mig, vi drikker masser af øller. Og det er drengene her i huset. Vi får masser af kusse. Hvis du ikke tror på os, kan du bare spørge Muse. Hov, hvem sagde kusse? Vi drikker fisk i lange baner. Og ham Simon render rundt på de røde laner. Og ligesom Casey siger vi kunne godt, for vores damer de er fucking hot. Vi har masser af damer, så vi behøver ikke gå rundt med fucking reklamer. Åh gud, vi har masser af planer. Så fuck de der, hvad kalder de det? Reklamer? Eksamener?